Emil fra Lønneberg, andet kapitel, anden del. Havde Emil været en ganske almindelig dreng, var der ikke sket mere den dag. Men Emil var ikke en ganske almindelig dreng, så hvad tror du, han gjorde? Jo, han puttede femøren i munden, og lige i det, de kørte forbi grisested, lød der et lille svup om for bagsødet. Det var, da Emil slugte femøren. I, sagde Emil. Hvor gik det hurtigt? Nu bliver der ny jammer med Emils mor. Du godeste, hvordan skal vi få femøren ud af drengen? Vi må køre tilbage til doktoren. Ja, du kan regne det ud, kan du, sagde Emils far. Skal vi betale doktoren fem kroner for at få en øre tilbage? Hvad fik du i regning, da du gik i skole? Emil tog det roligt. Han klappede sig på maven og sagde, jeg kan være min egen sparkgris helt alene, og akkurat lige så godt have femøren i maven, som sparkrisen kan. Den kan man jo heller ikke få noget ud af. Jeg har prøvet min kniv, så jeg ved det. Emils mor gav sig ikke. Hun ville tilbage til doktoren med Emil. Jeg sagde ingenting dengang, han spiste alt bukseknapperne, huskede hun Emils far på. Men en femør er ikke så let at fordøje. Det ender galt, hører du, det lykkedes hende at gøre at Emils far så forskrækket, at han vendte hesten og kørte tilbage til Marianne Lund. For Emils far passede sandelig også godt på sin dreng. Det kom faren ind til doktoren med tungen ud af halsen. har de glemt noget? spurgte doktoren. Nej, det er bare Emil, der har slugt en femøre, sagde Emils far. Så hvis doktoren ville være så venlig at operere lidt på ham, sådan for en fire kroner eller deromkring, Femøren kan doktoren også godt beholde. Men så trak mit sin far i frakkeskyderne og viskede. Det kan du bare våge på. Det er min femøre. Men doktoren tænkte sandelig ikke på at tage Emils femøre. Det var ikke nødvendigt med en operation. Femøren kom nok ud af sig selv om et par dage. Men du kunne spise fem boller, så femøren har nogen at være sammen med og ikke river dig i maven, sagde doktoren. Det var en velsignet doktor. Han ville heller ikke have betalingen nu. Emils far var så glad, at han lyste som en sol, da han stod ude på gaden igen med Emil og Emils mor. Men nu ville Emils mor straks ind i frygnerne Andersens hjembageri og købe fem boller til Emil. Ikke tale om, sagde Emils far. Vi har jo boller hjemme. Emil tænkte sig lidt om. Han var dygtig til at regne et og andet ud og sulten var han også, så han sagde, jeg har en femøj i maven. Kunne jeg bare få fat i den, så vi jeg købe boller selv. Han tænkte sig lidt mere om, og sagde så, kunne du ikke låne mig fem øre i et par dage, far? Du får den tilbage, så ser jeg selv til mig i kirken. Det var Emils far villig til, så de gik ind i frygten Andersens hjembageri og købte fem boller til Emil. Vældig gode boller, Råne og lysebruner med sukker på. De forsvandt i Emil til mit som et lyn. Det er den bedste medicin, jeg har fået i mit liv, sagde han. Men nu var Emils far pludselig blevet så kod og fjantet, at han ikke vidste, hvad han gjorde. Vi har jo tjent rigtig godt med penge i dag, sagde han, og købte uden videre for fem øre bort til lille Ida derhjemme, det lægger mærke til, at det her skete i gamle dage, da børn var ligeglade med, om de havde tænder eller ikke. Så dumme og uforstandige var de. I vores dage spiser børn i Lønberg ikke som mere, men så har de til gengæld tænder. Så kørte familien hjem til Katholt. Ikke så snart var Emils far kommet ind ad døren. Ja, han havde ikke engang fået hat og frak af, før han tog sopterin og klistrede den sammen. Det var jo ikke så svært, for den var jo kun gået midt år. Line blev så glad, at hun hoppede og dansede, og hun råbte til Alfred, der var ved at spænde fra. Nu skal vi have sove igen på Katholt. Ja, det troede Line Hun havde vist glemt Emil. Den aften legede Emil usødvanligt meget med lille Ida. Han byggede et lille hus til hende mellem de store sten om bag gæret. Det syntes hun var sjovt. Og han nappede hende kun en lille smule, hver gang han ville have et bolsje. Men så begyndte det at blive mørkt, og Emil og lille Ida tænkte lidt på at gå i seng. De gik ind i køkkenet for at se, om deres mor var der. Det var hun ikke. Der var ingen. Ikke andre end sukterinen. Den stod på bordet klistret fint. Emil og lille Ida måtte hen og se på den mærkelige terrin, der sådan havde været ude at køre hele dagen. Tænk helt til Marianne Lund, sagde lille Ida, og så tilføjede hun. Hvordan var du der ad med at få hovedet ind i den, Emil? Det var ikke spor svært, sagde Emil. Jeg gjorde bare sådan. I det samme kom Emils mor ind i køkkenet. Og det første, hun så, var Emil, der stod med sobeterinen over hovedet. Emil rev og slid i terinen. Lille Ida hylede, og Emil hylede med. For nu sad han fast igen. Lige så fast som før så greb hans mor komfurkrogen og slog den ned til så det kunne høres over hele lønenfærd. Bang, sagde det, og terinen gik i tusind stykker. Skårene regnede ned over Emil. mil. far var ude hos forerne, men han hørte braget om faren. På dørtasken blev han stående. Han stod ganske stille og så på Emil og skårene og krogen, som Emils mor holdt i hånden, ikke et ord, sagde han. Han vendte sig bare om og gik ud til forn igen. Men to dage senere fik han fem øre i mil. Det var da lidt af en trøst. Ja, nu ved du sådan nogenlunde, hvordan Emil var. Det var tirsdag den 22. maj, at det med sopterinen skete. Men du vil måske også gerne høre noget om